som vi så i videoen Outfield ud for ringen, så har jeg nok opdaget et rød outfit ud for denne her ring. Og det er det, jeg viser nu, så ja, her kommer det. Det er den røde bluse med de blå bukser. Så ja, det var det. Så det var røde outfit, så ja. Så skal jeg bare vente på det næste outfit kommer ud. Og det kommer om en halv time, en time. Så ja, det kommer hjem lidt. Farvel, vi ses, hej.